I dag vil jeg gennemgå de nye bøger fra Erin Condren. Jeg bestilte nogen den dag, at de kom ud, de her nye Take Note Journals. Så nu har de to slags notesbøger. De har den, der er spiralbundet, ligesom deres kalender, hvor der er linjet sider i. Og så kom de ud med noget helt nyt, hvor de nu har en journal, altså en bog, hvor det er sådan en almindelig binding her i ryggen. Og den kan komme med to forskellige indhold. Der er enten en dotted en, altså hvor det er små prikker, der er på siden, eller den kan komme med linjer. Og samtidig så har de lavet designet om i dem med spiralryggen, hvor de nu også kommer enten med den dotted side eller med linjer. Men det var det eneste, jeg bestilte. Man kunne bestille noget tilbehør til selve journalerne. Fordi der var nogle små lommer, man kunne købe, som man kunne sætte inde i, enten på forsiden eller bagsiden, eller hvor man nu ville. Og der var nogle sticky notes, nogle post-its, man kunne købe dertil. Men de lommer, man kunne sætte på indersiden af bøgerne, det er også nogle, man selv kan lave. Så jeg har overvejet også at prøve at lave nogle selv til mine bøger, for at vise, hvordan man kan gøre det, uden nødvendigvis at skal købe nogen for Erin Condren. Men da jeg købte dem, der var der en lille gave med. Der var et bånd med til hver bog. Et lille elastikbånd til at sætte omkring, sådan så der, den holder sig lukket. Så der var en med til hver bog. Som sagt, jeg bestilte tre. Det ene bånd har jeg allerede om den ene bog, og så er der to med til de andre bøger. Der var ikke særlig meget med i selve pakken. De plejer jo også at smide sådan lidt prøver, lidt freebies i pakken, men der var ikke så meget med den her gang. Om det er fordi, det er noget, de bare har ændret, eller om det var fordi, det her var det eneste, jeg bestilte, så jeg ikke fik så meget ekstra at prøve. Det ved jeg så ikke, men det er heller ikke for de gratis ting, jeg bestiller ved dem. Det er jo for selve produkterne. Men de få ting, der var med, det var et klistermærke, Be Brave. Og så var det et postkort, hvor der står, Allow yourself to let go. Så det var det, der var med, udover selve båndene, som var en del af gaven, når du købte en bog. Men selve bøgerne, der er jo dem, hvor det er, at du kan få sat monogram på, altså hvor du kan skrive dit navn, din familienavn, eller hvad du nu vil, eller om der skal stå historie og dansk og matematik, eller hvad man nu skal bruge dem til, så kan man få sat noget på. Så har de også de her ready to ship, hvor det er, at du kan ikke lave noget monogram eller noget designet, det kan du ikke selv vælge, det er forbestemt for dig, men til gengæld så kommer leveringen hurtigere, så det vil sige, at de bliver sendt hurtigere afsted. Så jeg købte en med monogram, hvor jeg skrev mit navn på, hvor jeg selv kunne vælge designet, og så bestilte jeg to good to go. Og det er fordi, at jeg vil gerne vise jer både det dottede indhold og det linjerede indhold, i forhold til at se forskellene på dem. Men hvis vi starter med designet. Det her, det er good to go-bogen. Og så har vi den, jeg selv valgte hernede, hvor at mit navn det står hernede. Det har jeg lige dækket. Men det er, hvad skal man sige, de bøger, jeg har bestilt. Og jeg har så bestilt to good to go, som sagt. Så den ene er linjeret, og den anden er dot. Den, jeg har købt til mig selv, den er med dot indhold. Og det er fordi, at som jeg nævnte i min tidligere video omkring min kalender, hvis I har set den video, så vil jeg prøve at så lave noget bullet journaling til næste år. Måske allerede lidt i år, så jeg har en bullet journal plus min kalender. Jeg ved det ikke helt, men jeg overvejer det. Hvis I kunne tænke jer at se, hvordan jeg laver bullet journal, så smid enten en kommentar eller thumbs up på den her video, fordi så ved jeg, at det er noget, jeg skal gå videre med. Og sørg for at optage, når jeg begynder at gå i gang med det. Men den, jeg selv har valgt, det er det her watercolor billede, hvor at, det jo bare er en masse cirkler, altså nærmest ligesom farver, der er dryppet på. Og jeg er helt vild med farverne. Det er helt fantastisk. Jeg er rigtig glad for farver, og hvad skal man sige, alt hvad jeg har af materialer til mit hobby, og hvad skal man sige, i mit hjem og mit tøj, det er alt sammen noget med farver, gerne noget med, hvad skal man sige, farvestrålene. Men Den her lægger jeg lige til side, fordi så kan vi få kigget ind i de andre. Og tager bare lige den øverste her. Og se, at det er den med linjerne. Godt. Så til at starte med, når man får sådan en helt ny bog med
den her hårde ryg, så skal man ikke bare starte med at så åbne den op og begynde at vride siderne ned. Man skal åbne en bog egentlig ret stille og roligt. Forstået på den måde, man vender ryggen nedad, og så tager man simpelthen lidt sider, både forfra og bagfra, og lægger ned. Og så bare lægger dem ned. Ikke noget med at mase dem ned, eller presse det på nogen måde, men bare lige trykker ned, og lidt til hver side igen, og lige får det lagt ned. Og på den måde, så får du ryggen til at give sig lige så stille, uden at du maser det hele åben i forhold til at så bare smadre ryggen fuldstændig. Og som I kan se, så er der jo så lidt forskellige farver i bogen her, som vi kan gennemgå lige om lidt. Sådan. Så hvis vi tager det helt fra start af, selve følelsen af omslaget her, det er meget, altså det er jo en mat overflade, men det, der er sådan lidt, hvad skal man sige, velvet følelse over det. Sådan lidt stofagtigt, uden at være det. Men ellers, så har den en størrelse, der hedder, skal jeg prøve at se her, kan jeg lige skal lidt længere op, så jeg kan få det hele med. Ja, så den er 22 cm gange, skal vi se her, lige knap 18, så 15, undskyld, 22 gange 18 cm er de. Men når vi slår op her, så er der forsiden, med, hvor man kan skrive sit navn, hvis det nu er, at man skulle miste sin bog. Og så kommer man ind til selve bogen direkte. Og der er linjeret sider i den her, som sagt. Der er farven heroppe, og så er der så nærmest en to-do-liste herovre, eller hvad man nu vil bruge den til, hvor det er, at man kan skrive opgaver ind, man nu skal aflevere, eller hvad det nu kunne være, opgaver man skal hjemme et, eller noget som helst. Og så er der sådan nogle små runde kasser, sådan så der man kan krydse den af bagefter. Og siderne de er perforeret, så det vil sige, at man kan egentlig hive dem ud. Så skulle man nu skrive et eller andet ned til en opgave, eller nogle noter man skal dele med en, så kan man hive siden ud, og så give den videre. Og de er sådan hele vejen igennem, så det er alle sider man kan rykke ud af bogen. Men som sagt, farver er der lidt forskellige i dag. Der er den røde her. Så kommer vi over til en lidt mere sart rosa, vil jeg nok kalde det. Og der er en del sider til hver farve, så hvis man vil, så kan man jo bruge hver farve til et emne. Altså for eksempel en farve til dansk, en farve til samfundsfag, eller hvad det nu kunne være, eller en farve til hvert møde, eller hvad man vil bruge det til. Men så har vi den orange her, eller orange-gule, alt efter hvordan man ser på den. Så har vi en pastelgrøn, en mørkegrøn, og siderne de er jo også ens hele vejen igennem. Så har vi den lilla. Og jeg tror, ja, det er den sidste farve. Bag i bogen til allersidst, der er der et lille citat, der bare hedder Note to self, think less, live more. Og så er der ellers bare, hvad skal man sige, et link til, hvis det er, at man bruger de her bøger, hvordan man bruger dem, og så kan man dele det på Erin Condren ved at bruge et hashtag og ved at bruge deres Twitter-navn. Det, der så ellers er med til de bøger her, det er deres klistermærker. Jeg blev faktisk noget overrasket over det her, for jeg troede ikke, der var noget med til bøgerne, medmindre du selv købte det. Men klistermærkerne, de er med til de her bøger. De har en lidt anden form. Som I kan se, så er der sådan nogle indhak i dem. Så at de har den der lille, hvad skal man sige, bannerform, når det er, man bruger dem. Men det er egentlig selve indholdet. Som sagt, det her, det var den linjerede. Så har vi den med dots indeni. Og den, hvad skal man sige, er nok
mere at bruge til, hvis det er, du designer og tegner, eller for eksempel vil lave din egen kalender. Du kan også bruge en linjeret til at skrive din kalender i. Ingen problemer i det. Men hvis det er, man gerne vil have friheden til selv at lave streger og kasser og alt det her, så er den her med dot grid nok nemmest at bruge. Men igen, selve forsiden er den samme. Du kan skrive navn, og så kommer ellers siderne her. Og så om I kan se, så er det de her små prikker, som er tydelige, men igen utydelige. Fordi for eksempel, når det er, bogen kommer lidt væk fra kameraet her, så altså, man kan jo godt ane, at de er der, men når først du begynder at skrive og tegne og sådan nogle ting, så lægger du egentlig ikke mærke til dem. Der er stadigvæk farver på hver side, men det er ikke opdelt sådan, så der er lige så mange sider af hver farve af gangen, som der er i den linjerede. Så du starter simpelthen ud med, du har en lidt lyserød farve her, og så kommer den her sarte rosa, så har du den sarte rosa, og så har du den orange, så kommer der gul, og grøn, og mørkegrøn, og så videre. Så der er lidt flere farver her i, og lidt andre farver, men der er stadigvæk farver, altså det her klassiske Erin Condren, den her klassiske Erin Condren palet. Men det er den her, jeg har tænkt mig at bruge til bullet journaling, for eksempel, fordi du selv kan tegne ugerne ind, og du kan selv skrive, hvor du vil, og de her ting i forhold til, at linjerne ikke har, hvad skal man sige, forelagt for dig, det er her, du skal skrive. Og i den her, der er der heller ikke den her to-do-liste over i siden, så du har hele siden at gøre godt med. Jeg tænker, når jeg skal lave det her bullet journaling, altså heroppe, der skriver jeg ugen og måneden, sådan så det er, at jeg bruger den plads til noget, sådan så den ikke bare mistes i forhold til at så være forprintet i bogen. Men igen, ellers er det det samme igennem hele bogen. Farverne gentager sig også nu i forhold til, at det skifter hele tiden, men det er de samme farver, der gentager sig, der sidder bare en farve på side. Og igen, så er der klistermærker bag i siden, eller bag i bogen, og den samme bagside her også. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at bruge dem. Og det var egentlig lige, hvad jeg vil vise i dag, sådan så I kunne se, hvordan de nye bøger så ud, så I kunne høre og se mine tanker omkring dem. Og både se i forhold til, der er andre designs end den her Good to Go. Selvfølgelig, hvis man vælger nogen med monogram, så tager det lidt længere tid at få sendt, hvilket jeg gjorde, men det var faktisk ikke, fordi det var så galt. Jeg prøvede også noget nyt den her gang, og så få dem sendt direkte fra Erin Condren og hjem til mig, uden at bruge det her shop USA, i forhold til at prøve at spare den ekstra tid væk, for at de ikke først skal transporteres derhen, for at så komme hjem til mig. Ved at gøre det på den måde, fordi Erin Condren har fået international levering. Man kan jo risikere, at i forhold til ikke at bruge shop USA, så står du selv med den her 12 moms regning, som vil kunne komme enten for at få din vare udleveret, eller når du har fået din vare, så kommer den med posten noget tid efter fra 12 skat. Så det skal man være opmærksom på, hvis ikke man bruger shop USA. Jeg har ikke fået noget endnu i forhold til moms og skat, men om det kommer, det ved jeg ikke. Og hvornår det eventuelt kommer, hvis jeg får noget, det ved jeg heller ikke. Det bliver leveret med UPS, hvilket jeg er en lille smule irriteret over. Jeg havde håbet lidt på, at de bare havde brugt Post Danmark, når det var, at pakken der blev leveret fra USA til Danmark. Altså, når den kom med flyveren, at så var det Post Danmark, der tog over. Det var det desværre ikke. Det var UPS. Og UPS, de, hvis ikke man er hjemme på selve dagen, så har de jo det her med, at så tager de den med tilbage til deres leveringssted. Jeg smider en seddel i postkassen med, at de har været her, og de prøver igen dagen efter. Og når de har prøvet til strækkeligt mange gange, så sender de jo pakken tilbage til afsender. Hvis ikke det er, at man kan være hjemme, når de kommer og prøver at aflevere pakken igen, eller ved at få den leveret et andet sted, hvor der er nogen, der kan modtage den. Så da de har været her den første dag, så var jeg så heldig, at jeg kunne få lov til at så få pakken lavet om til at blive leveret op på min mands arbejde, så han kunne tage den med hjem, så vi klarede det den vej rundt. Men et eller andet sted, så havde jeg jo været lidt udfordret, hvis ikke at jeg havde haft en dag at kunne være hjemme, når de prøver de her, jeg tror det er en
3-4 gange, de prøver. Men hvis jeg kan være hjemme nogle af de her 3-4 hver dag, så var pakken røgen retur igen. Hvilket jeg vil være ret træt af, frem for at ligesom kunne sige, jamen, har det været på Danmark, så har de prøvet at aflevere den, smidt den selv i postkassen med, vi har prøvet at aflevere, du kan hente den på den nærmeste kontor. Det vil jeg meget hellere have haft, end at skulle døje med det her, ups, altså UPS. Men det var nu sådan, det var i gang var. Det må jeg så huske til næste gang, og så fedt lidt for min mand at få den leveret op til arbejdet igen, hvis det er. Men det var i hvert fald sådan, vi kom omkring det, eller jeg kom omkring det. Men som sagt, det var lige for at vise jer, hvad det var for noget nyt, der var kommet. Og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge dem, og som sagt, hvis I vil se, hvordan jeg bruger dem, og hvordan jeg sætter den her bullet journal op, så læg en kommentar eller giv en thumbs up, og så vil jeg huske at optage, når jeg begynder at gå i gang med det. Men tak fordi I så med. Må I have en kreativ dag. Hej.